Nu vil Ole fortælle om den romantiske villa. Værsgo. Jo tak. Den villa, vi kender i dag, den er faktisk udviklet gennem de sidste 100 år. Og det vi startede, den periode, vi startede med, det er den romantiske villa. Og den er bygget i perioden, opført i perioden fra 1860 til 1920. Det var en bedre del af befolkningen. Det var direktører, det var advokater og fabrikanter, som byggede de store huse uden for de forurenede byer. Hvis vi ser på sådan en plan fra sådan et hus, så kan vi se, at den er lidt snørkelt. Gennemgående så er det huset, den består af to bygningskroppe. En bygningskrop her og en mindre krop herovre. Man kommer ind her i en korridor, der er en spindeltrappe til første sal, og så er der så opholdsrummene hernede. Og vi kan se, at der er en kanap herude. Og hvis vi går ud i afdelingen her, så kan vi se, at der er køkken, og der er nogle depoter herude. Går vi op på første sal, som vi har herover, så kan vi se, at der er soverummene placeret. Og vi kan se fra forældrenes soverum her, der er der en altan ud over kanappen. Over i den her afdeling, der har man så pigeværelset. hvis man kommer ind i sådan et hus, så kan man godt se, at der er brugt dyre materialer. Hvis vi tager gulvene før, så kunne det være Oregon Pine gulve, eller det kunne være sillebens parket. Og hvis vi tager lofterne bagefter, så kan man se, at der var tit og ofte stuk, fine stuk i loftet. Og måske i nogle rum, for eksempel spisestuen, der kunne der være vægpaneler rundt. Og omkring dørene, det var fyldningsdøre, man brugte dengang, og der kunne være meget fine direkter og ligeledes fine fodlæster. Hvis vi tager huset udefra, for at se på, sådan et hus, jamen, så har vi den samme villa her med de to bygningskroppe. Der var som regel fuld kælder under husene, og så var der så her i det tilfælde første stue og første sal. Udvendigt der var husene pudset, og som oftest hvidmalet. Taget det var dækket med glaseret tegl, og ligeledes var store skorstene og karnapper, og deslige, det var tydeligt for disse villaer. Jeg vil slutte af med at vise et foto af sådan et hus, og her kan vi se, at det ser romantisk ud. Man kommer ind her igennem nogle portaler med en smedjernsport hen til hoveddøren, hvor der er ornamenter omkring døren her. Vi ser den hvide pudsede facade, vi ser vinduerne med de småsprossede rammer, og de er som regel udført i det gyldne snit. Det der også er typisk for villaen her, det er, at der er bindingsværk her i kanappen, og der er en træaltan her. Hvis vi går op til tagkonstruktionen, så kan vi se, at der er fine kviste med buet tagkonstruktion. Og udover selve hovedhuset, jamen, så er der nogle små huse her hen i baggrunden. Der er en garagebygning her, og måske herhen en bygning, hvor ejeren har sin hest stående.